Velkommen til Tidens Vej 174, bedre kendt som Bøgens Hoved. En historisk ejendom, der aner tilbage fra 1780. De tidligere ejere de fik moderniseret hele stuehuset i 2011, og de nuværende de har så lavet en del modernisering af huset. Det er en firlængegård, hvor man på længerne har sat nyt ståltag på, og så har de nuværende ejere faktisk også fået lavet en ridebane og en masse hestefolde. Så her får man virkelig alt, hvad man gerne vil have, når man flytter på landet. Indvendigt har vi højt til loftet, vi har synlige bjælker, vi har rå væg, køkkenet det er indsat fra Invita, og så har man lavet en lille detalje med stikkontakter med USB-udgangen. Sælger har også installeret et Nest Protect-system, som analyserer luften og fortæller, hvornår man skal lufte ud. Alt i alt så får man et topmoderne hjem, hvor man indvendigt stadigvæk har den rå og historiske stil. Indvendigt der har vi 178 kvadratmeter bolig. De tre længer de er indrettet med træningsrum, garage, stor stald med plads til heste og opmagasinering, og så en rigtig fed gildesal. Der er godt og vel 2,2 hektar til jorden, som i dag er udnyttet til rideplads. Så vil man gerne på landet og have lidt af det hele og idyllen, så er Tidens Vej bestemt en oplagt mulighed.